Elskede i Kristus, hvilken opmuntrende og herlig evangelietekst er det dog ikke, vi lige har hørt sammen. Her rører vi ved en af grundkernerne i den kristne tro, nemlig læren om Guds frelsesvilje og hans omsorg for alle hans får. Vi skal derfor overveje og grundigt betænke og fordybe os i de her sandheder, og lære, hvordan vi kan bruge dem også praktisk i vores liv. Først må vi høre, hvorfor og hvordan det er, at Gud ønsker alle menneskers frelse. Men også for det andet må vi høre, i hvad denne frelse består mere konkret. Hvordan ser den ud? Hvordan udmønter den sig i vores liv? Og sidst ud fra disse overvejelser må vi så se, hvordan Guds frelsesvilje er årsag til en så stor glæde og opmuntring og trøst. Og hvad mere er, hvordan hans faderlige kærlighed og omsorg for sine får kan få den allerstørste betydning i vores eget liv. Forstår vi det, og forstår vi den her lære rigtigt, så er det nemlig årsag til en stor trøst og glæde, når vi prøves, når vi har sorger og når vi udfordres. Vi har allerede hørt læsningerne fra Det Gamle Testamente, hvordan Guds vrede over menneskets syndighed gøres klart og tydeligt. Vi kan jo selvfølgelig spørge, hvorfor er Gud vred over synd? Det er måske ikke en moderne sandhed, men det er alligevel ikke af den grund usandt. Vi må passe på, at vores gudsbillede og Guds forståelse ikke bliver styret af vores egne tanker og lyster, som om det er os, der skal skabe Gud i vores billede. Derimod skal vi lade vores gudsforståelse forme af Bibelens ord. Den er vores sikre anker i troens spørgsmål. Den er vores klarhed og vores lys for åndelig viden. Vores egne forudindtagelser, vores egne tanker, vores egne følelser osv. er ikke irrelevante. De er heller ikke ligegyldige, men de er dog fejlbarlige. Og derfor har vi brug for en klar og tydelig rettesnor til at afgøre, hvornår de er sande og gode, og hvornår de er vrange og må skiftes ud. Og derfor, også når det er svært, også når det er upopulært eller udfordrende for os, så må vi med tillid og tiltro gå til Guds eget ord, hvor han selv gennem sine profeter har talt til os og fortalt os alt det, som han ønsker, at vi skal vide. Det gælder også Guds retfærdighed, for sandelig er God, tilgivende, kærlig og barmhjertig. Men Gud er også dommer, hævner, nidkær og straffende. Og hvordan hænger det sammen? Er det ikke en selvmodsigelse? Vil nogle af os måske spørge os selv. Det er det ikke. Det er ingen selvmodsigelse. Og jeg tror, hvis vi tænker os om, så vil vores egen menneskelige erfaring også kunne lære os dette. Tag for eksempel den gode far eller mor. Er det kærligt, hvis han eller hun aldrig opdrager, aldrig irettesætter og aldrig straffer sit barn? Er det Guds forståelsen, der må rumme vores Guds forståelse må også kunne rumme Gud som den retfærdige konge, som straffer det onde og beskytter det gode. For det er også Guds væsen og natur. Og derfor må vores Guds forståelse også kunne rumme hans vrede imod synd, som altid er et udtryk for oprør og en overtrædelse af Guds gode vilje, som er målestokken for, hvad der er godt og hvad der er retfærdigt. Synd er overtrædelse. Synd er at falde bort fra den vej eller retning, som Gud har lagt. Ikke fordi Gud ønsker noget vilkårligt eller ligegyldigt, men fordi han i sandhed ved, hvad der er bedst for os, også selvom vi ikke altid selv gør det. Hvilket barn forstår måske, hvorfor det er nødvendigt at blive vaccineret,
Eller endnu værre, kom til tandlægen. Det er jo ikke så rart. Men hvad så, når mor siger, at jeg skal gøre det? De ved jo også, at det gør ondt på mig. Men jeg ved også, at de elsker mig. Så i den tillid og tiltro må jeg også kunne stole på, at det er til mit eget bedste, selvom jeg ikke forstår, hvorfor. Men vi, som er forældre, og I, som er børn, og som lytter her, må vide, at selvom det i situationen ikke er rart, og ikke føles sådan, så er det faktisk udtryk for kærlighed og omsorg, fordi det er til barnets eget bedste. Sådan er det også med Guds vej. Den må vi ikke falde fra. Og vi må bide mærke i, at den søn, vi netop hørte her fra læsningen i Det Gamle Testamente, og er historien om dem, der fulgte deres egen vej, som de gerne ville. Frafaldets væsen og kerne er jo netop at vende sig bort fra Gud og sætte sin vilje op imod ham. At gøre, hvad vi vil, også når det går imod Herrens vilje. Men her, når vi har forstået Guds retfærdighed og godhed, så er vi også klar til at høre om Guds barmhjertighed og frelsesvilje. For som Moses også tilføjede, så var der jo straks efter et håb om barmhjertighed. Mon ikke, jeg kan skaffe soning. Det var, hvad han talte gennem, det var, hvad Gud valgte også at tale gennem Moses. For det er ikke Guds ønske, at nogen skal lide fortabelse eller vende sig bort fra ham. Synden og frafaldet har alene 2 årsager, nemlig menneskets egne faldende vilje og så den onde selv. Og selv de, som med overlæg og ond vilje handler imod Gud og gør det, som Gud ikke ønsker, selv dem ønsker Gud ikke døde og fortabte, men omvendte og frelste. Som Herren selv siger ved sin profet Ezekiel, så sandt jeg lever, siger Gud Herren. Jeg ønsker ikke den uretfærdige død. Tværtimod, at den uretfærdige vender sig om fra sin vej, så han bevarer livet. Vend om fra jeres onde veje. Hvorfor vil I dø, Israels hus? Her hører vi i de allerklareste ord, at det er Guds ønske at frelse alle mennesker, også alle uretfærdige mennesker. Og frelse kan måske, vil nogen tænke, lyde lidt abstrakt og fjernt. Så hvad mener vi egentlig her? Hvad vil det sige at blive frelst? Vi kan se det på 2 måder, en større og en mindre. Den første mindre ting er frelsen her i dette liv. Når Gud omvender os, så sker der vidunderlige ting i vores liv. At tro på Gud er ikke noget, vi kan gøre af os selv. Det er en gave, som Gud giver os, og en gave, som han opretholder i vores liv. Som Paulus også siger i 1. Korintherbrev, kapitel 2, vers 14, så kan det naturlige menneske ikke tage imod det, som kommer fra Guds ånd, for det er tåbelighed for ham. Det er med andre ord Gud selv, som må ændre i sindet, og hvordan vi tænker om tingene, og hjertet, hvordan vi har det med tingene, for at få denne gave. Men hvilken gave er det så ikke? Lad os betragte de vidunderlige velsignelser og den frihed, som vi finder i frelsen i dette liv. Først og fremmest får vi fred med Gud. Vi har hans sikre ord og løfte om noget og tilgivelse. Og hans kærlighed. Alle os, som har tunge ting med os. Alle os, som har skuffelser i vores liv. Alle os, der har en svær fortid. Som bærer en tung byrde i af fortidens smerte og bekymringer. Og hvem af os her kan sige os fri for det? Hvem af os har ikke svigt, skuffelser, smerte med os? Men hvad siger Peter så i sit første brev? Kast alle jeres bekymringer på Herren, for han har omsorg med jer. Vi kan hvile i visheden om, at vi har en kærlig og tilgivende Gud. For han har tilgivet os. Fordi han har tilgivet os,
kan vi også tilgive os selv. Og vi kan tilgive andre, og på den måde få fred med os selv, med naboen, næsten, med fortiden. Vores tilgivelse springer af hans tilgivelse. Og det er ikke altid nemt. Det er ikke altid, det lykkes fuldstændigt. Men det er immervæk en sandhed, en virkelighed i troen. Tænk over det her. Hvordan kan du nægte at tilgive dig selv, hvis Gud allerede har tilgivet dig? Formår vi at omfavne den kernesandhed, den velsignelse, så er vi kommet langt til at få fred. Paulus skriver nemlig i Galaterbrevet om åndens frugter i vores liv. Han siger, at de er kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Det er åndens frugter. Og her må billedet drage 2 ting frem. Først, at disse frugter vokser. Det er noget, som kommer over tid. Det er altså ikke noget, der bare kommer af sig selv på én gang. Men det er Helligånden, som planter frøet i os. Det er Gud selv, som giver væksten. Og den her virkelighed vokser frem over tid. Og det er også de gaver, de her dyrebare velsignelser, som frelsen er med os i dette liv. Fred med Gud, at vi ved, at vi er tilgivet. Fred med samvittigheden, at vi ved, at vi har et sted at flygte hen, når vores egen mangelfuldhed bliver klar og tydelig for os. Og vi må som kristne altid bede om og glæde os over, at Gud har givet os de her gaver. At vi må vokse i dem, at han må styrke os i dem. Men også, at det er tilgivelsen, der er fundamentet. For vi ved, at vi aldrig når fuldkommenheden i dette liv. Men vi kan få lov til at smage begyndelsen af den. Og det er i sandhed også dyrebart. Og så er der det andet og større ved frelsen, nemlig det evige liv, som vi skal nyde. Vi har jo lige bekendt trosbekendelsen sammen, og der står der, at vi tror på det evige liv og kødets opstandelse. Og hvad forstår vi egentlig ved det? Jeg tror, at mange mennesker, måske også nogen her, kan tænke, at det kristne syn på det evige liv er sådan lidt flyvsk, sådan lidt fjernt og luftigt, svært sådan helt at forstå, og derfor også svært at have et håb til. Skal vi for eksempel leve som engle, der svæver rundt i æteren, som ånder, der mentalt synger lovsang til Gud døgnet rundt, som ikke-kropslige væsener? Her må vi gribe fat og holde i det her udsagn, som vi også har bekendt i trosbekendelsen, nemlig kødets opstandelse. Det kristne håb om et evigt liv er ikke som åndelige spøgelser, der svæver i en eller anden abstrakt himmel, men at vi skal leve i vores kroppe, i vores fysiske legemer, dog som herliggjorte. Prøv at overveje det her billede som eksempel. Hvis vi ser en stol med et brækket ben, så ved vi straks, hvad fejlen er. Vi kan slutte os til, hvad der er galt med stolen, fordi vi ved, hvad stolen er beregnet til. Med et ødelagt ben vil den ikke kunne tjene sit formål. Den vil ikke kunne holde til, at man sidder på den. Så tænk på vores jordiske legemer. Tænk på jeres egne kroppe. Jeg ved, at vi alle her er klar over visse fejl og mangler ved vores egne legemer. Nogle af os er syge. Nogle af os kæmper med ting i kroppen, som ikke rigtig virker mere. Jeg bruger for eksempel briller, fordi mine øjne er i stykker og ikke kan se rigtigt, hvis jeg tager dem af. Men prøv at tænke på det billede med den ødelagte stol. Jeg ved jo, hvad øjnene er til for. De skal vise mig den synlige verden udenfor. Og derfor vil jeg også kunne forstå, hvad er ordentlige øjne? Hvad er fuldkomne øjne? Dem, der kan se helt klart. Derfor tænk på opstandelsen, kødets opstandelse, som vi tror på. Der vil jeres legeme være renset for alle de fejl og mangler, der er ved det.
Enhver sygdom, enhver mangel, enhver defekt vil være fuldkommengjort og herliggjort. Alt helbredt og gjort bedre. Vores sind og fornuft vil herske og kunne styre over alle vores lyster og appetitter. Hvor mange af os kæmper ikke med selvbeherskelse, med fristelser? Hvor mange af os har ikke syndige tanker og lyster? Hvor mange af os har ikke svært ved at styre vores handlinger og gøre ting, som vi egentlig ikke har lyst til, fordi at begæret er så stærkt i os? I opstandelsen vil alt være ordnet og virke igen. Sindet vil styre lysterne vil styre kroppen, og det hele vil være forordnet. Der vil ikke være stolthed og hovmod, ingen jalousi og havesyge, intet syndigt begær længere. Og så langt fra at være engle, der lovsynger Gud svævende på små skyer, eller hvilke andre fordomme vi nu kan have, så må vi sætte vores lid til håbet om den evige frelse. At vi opstår ikke bare som noget andet og noget anderledes, men som mere ægte os selv. Også uden fejl, også uden mangler, også uden alt det, der trækker os ind i synd og ødelæggelse. Det er håbet om kødets opstandelse og den evige frelse. Peter skriver så smukt: ydmyg jer derfor under Guds stærke hånd, så vil han ophøje jer, når tiden kommer. Og når I må lide her i denne verden en kort tid, så vil al nådes Gud, som har kaldet jer til sin evige herlighed ved Kristus Jesus, selv udruste, støtte, styrke og grundfæste jer. Og det er det kristne håb om kødets opstandelse. Og der må vi se her til allersidst på Jesus eksempel. Han er forsmagen. Der står, han er opstandelsens første grøde. Hvad er en første grøde? Det er det allerførste af høsten. Den lille smagsprøve, man tager, inden resten kommer. Tænk på, da Jesus stod op. Han spiste og åd og drak med sine disciple. Han var et ægte menneske. Det er også vores opstandelseshåb. Og det er det, som Gud har kaldet os til. Det er en vigtig sandhed. Og bygger vi på den, så ser vi også Guds frelsesvilje. At Gud ønsker at give os alle disse gaver. At det er ham, som er den gode hyrde, som søger efter hver enkelt af os. Ikke bare jeres sidemand, eller jeres nabo, eller jeres gamle kristne mor. Men han søger dig, ønsker at frelse dig og bære dig hele vejen hjem. Lag mærke til den detalje i evangelieteksten. Det fortabte får, som Jesus tog op på sine skuldre. Jeg tvivler ikke på, at mange af jer er troende kristne. Det er ikke fordi, jeg tænker, at nu skal I gå hjem og omvende jer. Men bid mærke i lignelsen. Jesus tager jo ikke kun lammet op på sine skuldre, vel? Han bærer det hele vejen hjem. Det er Jesus, der bærer os hele vejen hjem til himlen. Ikke kun lidt af vejen, som om, at nu rejser han os lige op på benene, og så må vi selv gå resten af vejen. Det er Jesus, der skal bære os alle sammen hele vejen. Det er en nåde og en sandhed. Og det må hjælpe os til i vores personlige liv, når vi kæmper, når vi har udfordringer, så må vi huske på, at det hele vejen er Jesus, der bærer os. At det aldrig afhænger af os, men at han som en god og kærlig hyrde frelser os hele vejen til himlen. Og det gør han også her. Det gør han ved at kalde sig selv til dig. Det gør han ved at kalde dig selv til at høre sit hellige ord. Til at være stærk i bønnen. Til at holde fast ved ham. Så vil han bære dig hele vejen hjem. Lad os bede sammen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var og er og bliver en sand treenig Gud. Højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Lad os med apostlene tilønske hinanden. Vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens samfund være med os alle sammen.